alle sammen. Rigtig hjertelig velkommen til Lokalhistorisk Arkivs 50 års jubilæumsreception. Vi har lavet et lille program til jer i dag med nogle enkelte taler, og så en masse aktivitet og god mulighed for at summe lidt rundt omkring. Allerførst så vil jeg gerne give ordet til Carsten Bjørn, som er medlem af vores udvalg for kultur og idræt. Værsgo, Carsten. Tusind tak for det. Tusind tak, fordi jeg må komme, og tusind tak for alt det, at mange af jer bidrager med. Dagen i dag, det er jo en festdag, og det er en festdag, hvor det også er vigtigt, også, at byrådet er til stede. Og der er faktisk, udover jeg, en del andre byrådskolleger, som sikkert er kendt i lokalbilledet, som også vil stille sig til rådighed, og flere af dem er også med i kultur- og idrætsudvalget for jer. Et jubilæum, det er jo en fest, og en fest, den skal man aldrig nogensinde glemme at holde. Og det er jo det, vi gør i dag. Vi holder en fest, fordi der er noget at fejre. Jeg synes jo, det er flot, at der er en forening, et arkiv, som er så voldsomt, så kraftigt, så markant bakket op, og har så meget at byde på, som har levet så mange år, som er blevet 50 år. Måske ikke lige i dag, men alligevel. En af de rigtig store sorger, som vi mennesker vi kan påføre os, det er, når vores minder de forsvinder. For mange så er det jo ikke hverdagens allerstørste problem, men når minderne de pludselig forsvinder, enten fordi der er brand, eller der er krig, naturkatastrofer, eller som vi har oplevet det på det her hold, skimmelsvamp, så er vi med til at fortære minderne, og vi oplever herefter et savn, når vi leder efter nogle rødder, og vi tænker bagefter, typisk lidt for sent, hvis vi nu bare havde. Det er jo det, vi gør nu. Det er det, vi blandt andet er med til at fejre i dag ud over jubilæet, også at vi er i nye og smukke omgivelser. Og vi står her midt i lokal historisk arkiv med noget, der er mere gods end guld, men det er værdifuldt, og vigtigst af alt, så det vi står med, det er fuldstændig uerstatteligt. Derfor er et lokal historisk arkiv meget vigtigt, og det har stor betydning for Fredericia, det har stor betydning for hvilken som helst by. For os er det jo vores hjemby, Fredericia, for det her, det er her, at byens hukommelse, den langt hen ad vejen, den findes og den eksisterer. Og det er her både byens borgere og gæster og andre, der interesserer sig for lokalhistorie i det område her, kan gå ned og finde både vores egen og vores bys historie. Vi er derfor utrolig stor tak skyldig til de fremsynede mennesker og ildsjæle, der for 50 år siden i nogle kælderlokaler begyndte at indsamle elementer af byens og borgerens historie. Og jeg har forhørt mig, om der skulle være nogen tilbage fra dengang, at foreningen blev startet. Og det er der faktisk. Der er faktisk Henrik Nedergaard Olsen, som står. Hvor er du henne? Se, hvor diskret. Helt nede bag. Er du ikke sød og lige foran igen? Henrik Nedergaard Olsen. Han startede i Lokalhistorisk Forening i arkivet i en alder af 18 år, fordi det var den helt store fremherskende interesse. Det var der ikke mange, der havde på det tidspunkt, men det havde du, og du var med til at starte det her op. Og derfor kan du nyde en særlig glæde og anerkendelse i dag for det arbejde, du har bidraget til. Det var, og det er fortsat frivillige kræfter, der bruger rigtig mange timer på arbejde omkring arkivet. Og fra 1980'erne, så blev den af stor værdi af lokalhistorisk arkiv understreget ved, at de store frivillige, store energi og virkelyst, det blev suppleret med en ansats. Der kom altså en anerkendelse omkring arkivet på den måde. Lokalhistorisk arkiv, det har været og er fortsat en lokalhistorisk drivkraft i vores by i Fredericia. Og det er det, hvor mange ansatte og frivillige, de bidrager til fortsat at holde et skarpt og et stærkt fokus på vores lokale historie. Det er både gennem udgivelser af bøger, der ligger et rigt udvalg på brugerne. Det er kalender, og de sidste år er det også blevet digitalt, hvilket selvfølgelig er en anelse mere problematisk at gemme på og tage frem om mange år, men der er måder, man kan forny det på også. Men blandt andet så er det også med en meget velbesøgt julekalender, som blev lanceret på Facebook. Vi ser en udvikling fra de små kår for 50 år siden, hvor samlingerne de skulle opbygges, og frem til i dag, hvor lokalhistoriske arkivs samlinger er så store, at vi er nødt til, som her og nedenunder, have gode, store og trygge og sikrede forhold til at opbevare dem under, men også for at give arbejdsrum både til de frivillige og ansatte. Arkivets vej til, hvor det er i dag,
den har været utrolig lang, men vejen har også været utrolig givende. Man startede op i en kælder ude på Olerupdalvej i 1973, men allerede 3 år senere så flyttede arkivet ned i kælderen under det gamle bibliotek over i Ventersgade. Men knap 20 år senere så rykkede man til lokalerne i den gamle kittelfabrik ned på Frederik den 3. vej, og det er nummer 6. Først ved kun at være i nogle enkelte af bygningens rum, siden så fyldte arkivet hele bygningen ud. Og det blev til godt og vel 30 år i bygningen derovre. Mange af årene med store bygningsmæssige udfordringer, som også var en af årsagerne til, at vi valgte at flytte arkivet, for ellers ville meget af det sandsynligvis gå til grunde. Men i år, der kunne vi så endelig flytte lokalhistorisk arkiv til kulturkasernen, Bylovskaserne, hvor arkivet det har fundet et godt og trygt og sikkert sted. Det er nogle fantastiske lokaler, kan vi se, når vi kigger rundt. Det tager imod både de frivillige ildsjæle og ansat personale til at arbejde med historien, men det er også godt for borgere, der kommer og benytter læsesalen til at se, hvad der er. Her kan man interesseret dykke ned i historien, ned i minderne, og man kan tage næring af det, man ser og oplever, og det, som fylder ens interesse. Det er noget, som også kommer masser af ungdommen til gode. Vi ser et antal af skoleelever, både fra Fredericia, men også fra resten af landet, som interesserer sig og for området, og det kommer dem til gode, men det kommer også os til gode, og det er noget, de kan bruge og hjælpes med i deres undervisning. Se, det her det er jo lidt som en rigtigt eventyr. Men det er jo det eventyr, hvor vi vågner og ser, at de sidste 50 års arbejde ikke bare var en drøm, men det er noget, der eksisterer. Det er noget, vi står lige midt imellem i nu. Så lad os sammen takke for de første 50 år, og lad det nuværende og nye energier bringe det lokalhistoriske arkiv ind i en næste æra. For lige om hjørnet, der venter der jo 100 års jubilæum. Så stort tillykke med de første 50 år. Stort tillykke med det halvrunde jubilæum. Og kæmpe tak til alle I, der er frivillige. Alle I, der på den ene eller anden måde støtter og bidrager til lokalet eller til arkivet. Tak til ansatte, og ikke mindst tak til Fredericia Museum. Og tak til kommunen, der er sponsor. Det skal vi blive ved med at gøre. Vi skal huske os selv på, hvor vigtigt det er. Og tak til alle jer, der kommer ned og får lov til at nyde lidt af historiens vingeshus. Jeg ved ikke, om vi skal råbe hurra til jubilæum, men vi kan i hvert fald, jeg synes, vi skal give dem, der står bagved det, og hele organisationen hernede bagved, og det nye sted, en hånd. Og da det nu er i et arkiv, og jeg ved, at det hele det er stort set på elektronik i dag, så kunne der måske også være plastikstykke papir, så derfor så talen i sin enkelhed, den er lagt ned her. Så kunne det jo ske, at den kunne tages frem, man kunne tage et udpluk om 50 år og se, hvad var det egentlig, der blev talt om 50 år jubilæet. Der kan være et par anekdoter, man kan tage frem, som jo nødigt skulle gå tabt. Det kan vi ikke skrive ind om. Tak for det. Vi har fået nogle rigtig lækre lokaler hernede på Kulturkasernen til Lokalhistorisk Arkiv og Museerne for Adersas Administration. Herinde har vi receptionen, hvor vi tager imod alle vores brugere og vores gæster i forhold til, om enten man skal ind på læsesalen, ned i undervisningslokalet eller ind til nogle af de ansatte, som sidder herinde bagved og arbejder. Inde bagved her har vi læsesalen, hvor vi går ind. Vi skal være lidt stille nu, for den er faktisk i brug. Men læsesalen er jo herinde, hvor vi havde reception for arkivets 50 års jubilæum i sidste uge. Til daglig er læsesalen i brug til de forskellige mennesker, som kommer og besøger Lokalhistorisk Arkiv, bruger noget af arkivmaterialet, sidder og slægtsforsker eller forsker i byens historie. Det er også her, hvor vi ofte har foredrag og andre arrangementer om aftenen, samt en gang imellem undervisning, når det er, at vi har alt for mange elever i forhold til, at de ikke kan nøjes med at være inde i vores nye undervisningslokale, som vi skal ned og se på her lige om lidt. Museerne i Fredericia har en stor skoletjeneste, og det er Lokalhistorisk Arkiv jo en stor del af. Det vil sige, at vi har op til 6.000 elever igennem i løbet af et år, som bliver undervist i forskellige elementer af Fredericia bys historie. Mange af dem foregår selvfølgelig ude i byen, hvor tingene er sket, og nogle af tingene foregår med det som udgangspunkt hernede. Det kan for eksempel være om besættelsestiden eller rigtig mange andre forskellige ting.
Og det har vi fået lokaler til nu, som egner sig utrolig godt til at tage imod de her mange skoleelever. Det har vi manglet tidligere. Et sted, hvor det er, at vi havde rammerne til at have alle elever i en hel klasse siddende på én gang. Det har vi nu, og det fungerer rigtig, rigtig godt. Prøv at komme med ned, så ser vi på undervisningslokalet. I dag er undervisningen ude på volden, hvor en hel gruppe elever de får lov til at kæmpe sig igennem slaget ved Fredericia. Det vil sige, at lokalet står tomt i dag. Men vi kan lige se, hvilket forhold de har. Et klasselokale, som vi kender det. Det ser måske ikke ud af meget, men det betyder faktisk rigtig meget for skoleelever, at de kommer ind i et rum, hvor de kan sidde fælles omkring undervisningen. Væk fra skolen, men hos os, hvor vi har mulighederne for at få alt op på tavlerne. Vi har mulighed for at have dem siddende, for at have dem arbejdende og for at kunne sende dem ud herfra. Således at de kommer ud i byen og dykker ned i byens historie på forskellige måder. Vi bruger rigtig meget undervisning, hvor volden selvfølgelig er en stor del. Men også mange af de andre institutioner, vi har i byen, er medspillere. Her fra lokalet kan vi se over til Trinitatis Kirke. Dem har vi faktisk et rigtig godt samarbejde med. Og sådan gør vi med rigtig mange forskellige. Med det her som udgangspunkt, og så får sendt eleverne ud. Men noget af det gode ved at være kommet hernede på Kulturkasernen er også, at vi er en del af et kæmpestort bofællesskab. Vi deler gangen her med blandt andet Business Fredericia, og heromme bagved, der har Teater Malmstrøm lokaler. Så der sker noget hele tiden. Men det er også et sted, hvor vi har fået nogle gode lokaler til, at de ansatte ved museet de har mulighed for at sidde og arbejde sammen. Både for dem fra museet og dem fra Lokalhistorisk Arkiv på én gang. Og vi har fået nogle gode lokaler, som egner sig til det. Hej, i morgen skyld, jeg forstyrrer et øjeblik. Men nogle af de her store rum, hvor der er, vi kan have flere forskellige funktioner inde på samme tid, hvor både vores ansatte personale og vores mange frivillige har mulighed for at kunne udforske det. Rummet her bruges blandt andet til billedregistrering, det vil sige, der er scanninger og behandlinger af billeder. Og inde ved siden af har vi arkivregistrering, og vi har selvfølgelig også læsesalsbetjening her. Jeg forstyrrer et lille øjeblik. Og et lokale som det her, et stort, fint rum, som tidligere har været indrettet selvfølgelig til soldater og til sovesag, er rigtig egnet til at arbejde med Lokalhistorisk Arkiv, hvor der er plads til at sørge for at få registreret og ordnet alle de mange, mange arkivalier, som vi kommer ind. Det er byens hukommelse, som kommer igennem det her sted. Det er en stor fornøjelse i dag at kunne få lov til at byde velkommen. For ikke så langt at sige tillykke til arkivet i de her fantastiske rammer. For i februar måned, der er vi også fornøjelsen at mødes, fordi der var der indvielse af de her rammer. Og nu er det så 50 år, og det giver så anledning til at se lidt længere tilbage. Og det er jo rigtigt, som det er blevet nævnt flere gange, at 73, det var et skelsættende år. Der var nogle frivillige, der satte sig for, at nu skulle vi altså samles om at lave et arkiv. Og jeg kunne se, at der stod i dagbladet for lige en måned tid før, at det gik i luften, at, nu citerer jeg, det vil dog være umuligt, for udvalget at oparbejde det planlagte arkiv, hvis byen og egnens befolkning ikke er indstillet på at hjælpe med gammelt materiale. Parenthes, eller slut. Og det var jo en fantastisk bemærkning, og heldigvis så var byens befolkning og omegn indstillet på at aflevere alt det materiale, der skulle bruges. Der var masser af materiale. Jeg tror faktisk, at det var et kæmpe pladsproblem, som Bjørgensen nævnte, så var det jo kun et kælderlokale, og der var åbent fra 19 til 21 hver mandag. Og så blev kommunen var også dengang meget large. De gav lidt til huslejen, og så hjalp de med at få noget brugt materiale og inventar til arkivet fra biblioteket. Men det har jo bedret sig rigtig meget med de lokaler. Og fra det ene gode sted til det andet, har det været. Så det skal ikke ramse op. Jeg kan nævne, at
Alle lokalerne er nævnt i den her lille pjæse, som ligger derude til fri afbenyttelse ude på bordene, som man kan tage med hjem. Men det når et sted blomstrer, og især også på Ventersgade kom der for alvor gang i den, så kommer der jo også flere frivillige. Og der skete lokale publikationer, og så blev det nødvendigt med lidt mere koordinering af en fast person, og derfor kom den der 20 timers professionelle ledelse på. Og der kan man så sige, at hvor det før var det meget praktisk at snakke med nogen, der fortalte om, hvordan de malede og gjorde alting klar selv af de frivillige. Men det har jo ændret sig nu, hvor vi er blevet mere, hvad skal man sige, det registreringsmæssige arbejde. I 2011, 1. januar, der blev arkivet en del af Fredericia Museum, og der er vi en kommunal institution. Og det, men livsengagementet, eller engagementet ved at være frivillig, det er faktisk fulgt med, uanset hvilken bygning, der har været i, og uanset hvordan organisationen har været. Og vi oplevede så også her, at nu hvor der er en virkelig gang i de elektroniske medier, og det var en stor fordel, for eksempel under corona, at man kunne sidde og arbejde derhjemmefra. Ja, det kan man jo også som frivillig jo. Men der var jo også noget, der gik tabt ved ikke at mødes. Fordi en kop kaffe, det kan være meget befordringer for at få nogle erfaringer ud. Man får snakket om tingene, men får nogle nye vinkler på. Så det skal man ikke glemme, at alt kan ikke ordnes elektronisk. Og de frivillige, de er som nævnt organiseret i en arkivforening. Og der er som sagt nogen, der har været med i alle 50 år. Og det er jo fantastisk at være med, hvor man før var den yngste, 20-18-årig, og den ældste på det tidspunkt var 90 år. Så gammel er du jo ikke blevet, Henrik, endnu. Og du er langt fra den ældste her i forsamlingen. For det at være frivillig på arkivet, det er sådan et livsjob. Man går næsten kun derfra, når helbredet ikke tillader en at køre herhen mere. Og netop Henrik, husker jeg for den bemærkning, han kom med, den der vi havde indvielse på Bylovs her. Det er det bedste, der nogensinde er sket. Hele arkivs og herunder den frivillige indsats, den kunne godt fortjene en selvstændig historie. Så man kunne sige, hvad der egentlig skete. Jo, nu får jeg nogle meget overordnede linjer. Men der har også været forskel på formændene. Jeg har heller ikke været med i alle årene, selvom nogen ville måske tro det. Men der har været nogle specielt, jeg husker ved en af vores medlemmer, som desværre nu er død. Hun var formand i en del år, og hun var med over at få overragt general Rys handske på Rigsarkivet. Og det var ikke fordi, at hun skulle bruge den personligt, men det skulle være til låns i en udstilling. Og sådan nogle ting, det er jo noget, der er værd at skrive om og finde ud af, hvordan man så gjorde det. Det har ikke været muligt for alle at være med til sådan en situation. Men jeg vil takke for den store udviklingsindsats, der er blevet ydet for arkivet som del af museerne i Fredericia. Det er de ansatte og de frivillige. Jeg synes, det er en unik måde at arbejde sammen på, for sådan, at man er der under den der kyndige vejledning, og så har man måske nogle historier, som de ansatte af gode grunde jo ikke kan have. Så det synes jeg er en rigtig fin måde. Og det er jo med til at fastholde historien, og det gør jo de beslutninger, der skal tages for fremtiden, lidt mere gode og fremtidssikrede. Fordi jo mere usikker en tid vi er i møde, så er det godt at kende fortiden, fordi det er med til at gøre en sikker. Så stort tillykke med de 50 år. Det har været kæmpe anstrengelse at nå så langt. Det har været en udviklingsproces, så det kan kun siges, at det har været en utrolig del af Fredericias by og kommunes liv. Og vi håber, at det her kan være med til at sætte yderligere lys på det. Så tak, fordi jeg må få lov til at sige lidt her, og fordi også på de frivilliges vegne,
Og jeg kunne, ja, nu turde Børgesbyrgelsen ikke råbe hurra, men det kunne man måske godt gøre. Og så vil jeg bede om at råbe trefoldige hurra. Arkivet længe leve. Hurra! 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 Tak. I dag er en festdag. Og vi markerer jo, at for 50 år siden, over et par dage, jamen der mødes den her gruppe af lokale historiske ildsjæle med Anton Hemmingsen og Arne Markussen i spidsen den 28. maj 1973. Netop for at ønske at arbejde med den her lokale historie, og så grundlagde man Lokalhistorisk Arkiv for Fredericia Omegn. Og når vi så ser på det, så har arkivets rejse gennem de her 50 år været en kæmpe udvikling, som har budt på masser af oplevelser. Nu havde jeg en hel masse omkring lokalerne, fordi de er så dejlige, nemme at omtale de fysiske lokaler, fordi der har sket en kæmpe rejse. Som Carsten siger, det her med, at man er startet i to kælderlokaler i Korskærparken de første 3 år, for derefter at komme hen til kælderlokalerne under det gamle bibliotek i Ventersgade, hvor man i 80'erne især begyndte at vokse gevaldigt stort, og også fik så mange opgaver ind, som man jo sådan set til sidst var nødt til også at have et ansat faguddannet person til at stå i spidsen for det. Og lige så stille og roligt det her med, hvordan at det her lokale arkiv udvikler sig og bliver større og større, bedre og bedre, og med en kæmpe gruppe af frivillige medarbejdere, som bare yder en jætteindsats for at få det til at ske. Og så igennem 80'erne, og især der i starten af 90'erne, hvor lokalerne i Ventersgade så også viste sig ikke at være tidssvarende eller holdbare, således som man rykkede over til Frederik den 3. vej, en gammel kittelfabrik, hvor i første omgang, man fik jo ikke hele bygningen, men de første par år skulle dele med en billardsalon på første salen. Det har været en god kombi, måske. Men det har ikke bremset i forhold til, at arkivet jo blev ved med at vokse og vokse og have brug for mere og mere plads, og snart også udfyldte alle lokalerne på Frederik den 3. vej. Så kommer vi op til årtusindskiftet, hvor Lokalhistorisk Arkiv og Museerne i Fredericia indgår en samarbejdsaftale i 2001. Og i 2010 med udmøntning i 11 går sammen i én kulturhistorisk institution her i Fredericia. Men også hvor vi også kan se, at efter årtusindskiftet, så begyndte lokalerne på Frederik den 3. vej at give en række udfordringer. Man kunne sige, at det på en eller anden måde modarbejdede den mulighed, som de frivillige og de ansatte havde for at udfolde sig inden for Lokalhistorisk Arkivs arbejde. Selvfølgelig allermest grelt i sommeren 2020, hvor vi så det største skimmelangreb, vi hidtil havde set. Men jo som også fik sat gang i de her ønsker, som havde været mange år i forhold til at finde nogle mere egnede lokaler. Og sammen med Fredericia Kommune, som drivkraft i det, der fandt penge til det. Og efter vi havde fundet de rette lokaler, og ejendomsafdelingen havde sørget for den rigtige standsættelse, så indrykningen her i kulturkasernen, hvor vi i den grad hører hjemme, hvor arbejdet for lokalhistorien har muligheder, både for frivillige og for ansatte, og for Fredericia Kommune, og for Fredericias borgere, og for kulturkasernen i sig selv. Det er spændende, og det er en rejse, som så overtager herfra og fører videre. Men Lokalhistorisk Arkiv, det er byens historie. Det er byens hukommelse. Og alle de her mange ihærdige frivillige ansatte, jamen de har i de her 5 årtier sørget for at arbejde for at indsamle og bevare utallige dokumenter, billeder, film, bøger og meget, meget andet, som jo hver især er en enkelt lille bitte eller for visse ting større puslespilsbrik til den her bys og dens borgers historie. Det er et arbejde, som i høj grad bliver værdsat og brugt af nutidens fredersianere. Og samlingerne er i høj grad tilgængelige. Samlingerne er i høj grad også store. Det så vi ikke mindst, da vi gik i gang med at flytte. Nede i kælderen her, der er der 3.000 flyttekasser og arkivalier. Derudover så er der lige lidt over 60.000 billeder, der er scannet og registreret og tilgængeliggjort. Og når man begynder at se på så store samlinger, så får man også en fornemmelse af det der gigantiske arbejde, som der er udført af de her ildsjæle, som har været tilknyttet arkivet, både på frivillig basis og ansatsmæssig basis. Hvert eneste af de her 60.000 billeder er blevet behandlet enkeltvis. Hvor det er, at man først skal sørge for at modtage det, scanne det,
få pakket det forsvarligt for eftertiden og få registreret det. Således så at det bliver tilgængeligt gjort for alle. Og en registrering er ikke helt lige til, fordi et billede indeholder mere end 1000 ord ofte. Men til gengæld så er det også et arbejde, som i den grad bliver brugt. Vi gemmer for eftertiden og tilgængeliggør for nutiden. Sidste år var der lige over 500.000 gange et historisk dokument eller billede, der blev fundet på arkiv.dk. Det er simpelthen mange, og det er fordi, det er byens hukommelse, og det er her, man går til. Derfor så hylder vi alle jer, der har ydet en jætte indsats for den her bys historie gennem 50 år. Uden jeres indsats, så ville det ikke kunne lade sig gøre. De fleste af jer var frivillige. Og hjertet tak. Det har nemlig en stor betydning for den her by, hvor kulturhistorien den er meget mere tydelig og vigtig end i så mange andre danske byer. Lokalhistorisk Arkiv de er med til at sætte mærke på den på mange forskellige måder. Lokalhistorisk Forlag har udgivet en hel række historiske bøger. Mange af dem kan I se her i dag. Arkivet har stået for formidling gennem foredrag og bogudgivelser og andre arrangementer. Har også lagt rum til andre foreninger, hvor de kunne udfolde sig inden for kulturhistorien. Og i de seneste par år, der er vi også blevet rigtig meget digitale. Som du siger, vi har kørt julekalender på Facebook de sidste 4 år. Sidste år, der var der over 100.000 visninger af vores julekalender på Facebook. Det synes jeg sgu egentlig er meget godt klaret. Og det viser også den interesse, der er for det. Derudover, så er vores fødekæde intakt. Lokalhistorisk Arkiv er en stor medspiller i museets skoletjeneste. Rigtig mange elever har allerede været igennem i løbet af her foråret, hvor vi har fået det nye fede undervisningslokale. Og det går godt. Lokalhistorisk Arkiv er klar til at se frem mod de næste 50 år, hvor vi har til huse her i de her fantastiske lokaler. Så vil jeg afslutte med at sige, at både ansatte og frivillige står klar til at fortælle og vise lidt om, hvilket arbejde, som vi udfører her på stedet. I lokalerne bag mig, der har man mulighed for at komme ind og dykke lidt ned i billedværkstedet, lidt længere hen og arkivregistreringen. Herinde har vi forlaget, som præsenterer bøger, og man kan gøre et fantastisk kup, så se at komme i sving. Men vi har også besøg af nogle af de meget gode samarbejdspartnere, som vi har herude. I dag er der to af dem, Militærhistorisk Forening, med lidt fortælling omkring noget af det, som Militærhistorisk Forening bidrager med. Og også trekantområdet Slægtshistorisk Forening, som er klar til at fortælle lidt om det her med at være slægtshistorie. Vi har også inde ved siden af i undervisningslokalet åbnet for biografen. Og så skal vi heller ikke glemme, at der både er en lidt i glasset herinde, og der er kaffe på kanden inde ved siden af. Og I er meget velkommen til også at tage fat i en af os, hvis det er, at man har lyst til en rundvisning. Vi er glade for vores lokaler, vi er stolte af dem, og vi ved udmærket godt, at vi står på skuldrene af rigtig, rigtig mange års arbejde. For hvis ikke det var blevet udført de sidste 50 år, så stod Fredericias historie noget fattigere. Derfor stort tillykke til Lokalhistorisk Arkiv. Stort tillykke til alle jer, der har ydet en kæmpe indsats. Tak. Det er her, at historien i den grad gemmer sig. Det er her, hvor det er, vi opbevarer arkivalier og billeder fra Fredericias historie. Og det er også det, der er grunden til, at vi skulle flytte hertil. Vi havde brug for egnede lokaler, hvor det er, at vi kan sikre hele vores samling. Det er også en samling, som det er os, der bestemmer, hvem der kan få lov til at komme ind og se. Fordi sådan er det nemlig med arkiver, at de skal leve op til det, man kalder for arkivlovgivning. Det vil sige, at vi har fået indrettet en hel masse rum, der er sikret, og som er i sikkerhed for vind og vejr og for alle mulige andre ulykker. Et arkiv består af rigtig, rigtig mange forskellige typer ting. Det er dokumenter, det er bøger, det er billeder, det er kort. Det er alt, som på en eller anden måde indeholder et element af den her bys historie. Små puslespilsbrikker, som til sammen stykker rigtig mange forskellige elementer og historier sammen. Og det har vi fået flyttet alt sammen ned fra Lokalhistorisk Arkiv på Frederik 3. vej og så her til Kulturkasernen. Der er i alt blevet pakket 3.000 flyttekasser med arkivmateriale. Og det er simpelthen et righoldigt arkiv,
som i den grad kan bruges til at dykke ned i den her bys historie. Alt sammen er sirligt ordnet, registreret. Vi ved lige nøjagtigt, hvilke dokumenter, der ligger i hvilke arkivæsker. Så når det er, man søger det frem på arkiv.dk og kommer herned og beder om at få lov til at se et eller andet stykke dokument, så kan vi finde det. Her der ligger det godt. Og det er nede i den her gang, hvor det hele det ligger fuldstændig som det skal. De rum her er selvfølgelig ikke åbne for offentligheden. Det er af stor vigtighed, at der ikke bliver rodet rundt i det. Det er også af stor vigtighed, at de materialer, som det ikke er alle, der er lov til at se, dem kan man heller ikke komme til at se. Der er en lovgivning, som vi skal leve op til, og det gør vi i den grad. Fra Fredericia Museums venner vil vi også ønske Lokalhistorisk Arkiv tillykke med de 50 år. Når sådan kigger mig omkring i forsamlingen, så vil de fleste af jer sige, at 50 år det er jo ingenting. Men 50 år er jo trods alt lang tid, men når man så tænker på de fakta, de data og alle de arkivalier, som arkivet de rummer, så er 50 år jo alligevel kun en ganske kort periode. For der findes jo utallige data her i arkivet. Det er i nøden stund, at man skal lære sine venner at kende, og arkivet har jo i de senere år været udsat for omvæltninger af forskellige art. Det har været skimmelsvamp, det har været corona, en flytning har jo også tæret alvorligt på kræfterne. Og vi som forening, Fredericia Museums Venner, som jo benytter Lokalhistorisk Arkiv til mange af vores arrangementer, har jo meget tydeligt kunnet mærke, at vi til dels har været hjemløse, fordi arkivet jo også har skulle kæmpe for at få dagligdagen til at hænge sammen. Nu er vi kommet ind i nogle nye lokaler, og vi ser rigtig, rigtig meget frem til samarbejde også i de kommende 50 år. Og vi har faktisk også købt en gave, fordi det er jo også af sine venner, man skal have nogle gaver, og jeg føler mig sådan, at nogle af jer har måske været ude at flyve, og nogle af jer har måske engang set at, eller hørt, at når flyet falder ned, så er det vigtigste, man leder efter, det er sådan set den sorte boks. Og det her er jo en sort boks, som Fredericia Museums venner har valgt at skænke til Lokalhistorisk Arkiv. Det er jo noget teknisk det her, men det er nemlig, og det er jeg også sikker på, at mange af jer vil sætte stor pris på, det er nemlig et transportabelt lydanlæg, sådan at vi til de arrangementer, der bliver holdt i Lokalhistorisk Arkiv, kan nyde godt af, at vi kan høre, hvad foredragsholderne eller de implicerede, de siger. Så fra Fredericia Museums venner, tillykke med fødselsdagen, og vi håber, I får brug for det transportable lydanlæg. Og så skal jeg også fra min kone og jeg er der faktisk også en meget lille beskeden gave, fordi da jeg i morges tænkte, at vi er nok nødt til at skal have en jakke på til det arrangement her, så kom jeg ind og kiggede i skabet, og så viste sig, at jakken den havde hængt ind i skabet og var krøvet. Men ved jakken, der fandt jeg faktisk sådan en bøjle, og på bøjlen der står der M. Hansen og søn, telefon 20310 Fredericia. Og det er fra skrædder M. Hansen, som havde skrædderforretning først nede i Goddersgade. Det kan man jo finde ud af ved at gå på Lokalhistorisk Arkiv. Og senere havde han skrædderforretning i Jyllandsgade. Og så tænker vi, at hvis det er måske ikke data i den forstand, som vi plejer at bruge på arkivet, men hvis I nu alle sammen går hjem og tjekker jeres jakke hjemme i skabet og ser, om der er nogle bøjler, der matcher den her fra gamle Fredericia-forretninger, så vil det jo være en rigtig god ting at hænge op på arkivet, synes jeg. Det er jo der, her de hører til, selvom mit klædeskab måske også kan minde lidt om det. Lokalhistorisk Arkiv har en billedsamling på lige over 60.000 registrerede og scannede billeder. De ligger alle sammen herinde i rummet her, sirligt placeret i syrefri kasser. Og hvert enkelt billede pakket i syrefri kuverter, således så vi kan bevare dem. Når vi tager ting ind, så lover vi at bevare dem for tid og evighed. Og det er rigtig lang tid, så derfor gælder det også om at gøre det rigtigt.
således så at de her billeder, som jo i den grad ofte siger mere end 1000 ord, de bliver bevaret, som de skal. Her er for eksempel et af købestævnet op på volden. Alle de her billeder, de er delvist leveret af private mennesker igennem de sidste 50 år. Delvist så er de leveret af større pressefotografer, eller Fredericia Dagblad, eller alle mulige andre, som har ligget inde med de her billeder. Vi tager imod fra alle. Det er meget, meget forskelligt i forhold til rettigheder. Vi lever selvfølgelig op til alt, hvad der hedder copyright, og alle de regler, der findes omkring det. Også i forhold til forældelsesfrister osv. Og der hedder det jo ganske kort fortalt, at en fotograf har rettighederne til et billede i 70 år efter fotografens død. Mange af dem har vi så været inde og lave særaftaler med i forhold til, at vi må bruge dem i forhold til arkivets arbejde og museets arbejde. Men det er noget, som vi altid sørger for at leve op til gældende regler på. Billederne her, de er ekstremt brugte og fantastisk gode til at fortælle den her bys historie. Sidste år der blev der mere end 500.000 gange fundet et billede fra Fredericia på arkiv.dk. Det er sørget mange gange. Men det viser jo også, hvordan at de her billeder de bare er med til at fortælle. Og hvorfor det er så vigtigt, at vi sørger for, at vi har dem under ordnede forhold. At vi sørger for, at vi er struktureret. At man kan altid finde dem frem igen. Fordi det værste, der kan ske for et lokalhistorisk arkiv, det er ustruktureret arbejdsgange. Fordi så forsvinder tingene. Vi skal hele tiden tænke ind i, hvordan sørger vi for at gøre ting let tilgængelige her og nu, og i særdeleshed for fremtiden. Hvis ikke vi sørger for at være struktureret og meget stringente i forhold til, hvordan vi gør det, så vil man om 50 år aldrig nogensinde kunne finde de her ting frem. Og det er vi nødt til at tænke ind i det, så derfor har vi nogle klare arbejdsgange. Herinde har vi alle de aviser, der er udgivet i Fredericia Kommune. Den tidligste avis blev udgivet i december 1849, den seneste avis blev udgivet i går, og vi har dem alle sammen liggende herinde. Aviser er et formidabelt materiale til den her bys historie. Især hvis vi går lidt tilbage i tid, hvor der på et tidspunkt var aviser, som repræsenterede forskellige partier, men fortalte de samme historier. Der var en socialdemokratisk avis, der var en konservativ avis, og der var en venstre avis. De var ude og dække de samme nyheder, men fra hver deres ståsted. Og det er jo forskellige nuancer af en historiefortælling, som faktisk er rigtig vigtig at få med. At begivenheder kan meget, meget nemt blive fortalt, afhængig af hvilket ståsted man har. Og aviserne her, det er en guldgruppe af viden. Det er en af de største ting, der er sket i forhold til sikringen af dem. Hele baggrunden for, hvorfor vi i sidste ende var tvunget ud af at flytte fra Frederik III's vej, var jo, at alle aviserne blev skimmelramte. Det blev simpelthen angrebet af skimmel, heldigvis kun ude på. De er alle sammen renset, sikret og nu placeret i nogle rum, hvor det er, at vi kan være sikre på, at de kan holde sig. I dag vi fejrer vores lokale arkiv. Det er nu 40 år siden det startede blev. Af en lille flok, som gerne ville byens historie samle. Det skete med snille. Henning, Tore og Ella var nogle af de første, der efter mange arkivaler tørste. Det startede i lokale i Vestbyens kvarter, og arkivalierne de blev flere og flere. Større lokaler findes i Vennersgades bibliotekets kælder, og nu er også arkivet flere medarbejdertællere. Rigtig mange personer har et stort arbejde lagt. De har registreret, forsket, lavet lister og holdt vagt. At nævne alle navne bliver for stor en sag, men uden dem havde arkivet ikke været som i dag. Kommunen også støtter med lokale leje, men en arkivleder var nu også rart at eje. Efter mange år, det så også skete, skønt kun på halv tid, arkivet fik Nete. Hun blev hos os kun ganske kort tid, så kom Bodil til, og hun tog fat med stor flid. Endnu en flytning, hun som opgave får fra den tredje vej her, får bedre kår. Kommunen betaler, men de frivillige har ansvaret, i det den selvejende institution bevares. Jeg startede i 93 med Bodil som chef. Det var ikke kedeligt, tit hun lavede noget skægt. Hvem husker ikke, da hun fik os til at optræde som Svend, Knud og Valdemar et rigtigt skuespil?
En opera blev serveret ved novembermødets bord med alle de frivillige som et yndigt kor. Eller da hun fik den idé, vi sammen med museet skulle også profilere på gågaden med vogn, Kringsminde suppe serveret. Udstilling på biblioteket med flyttekasser, flotte banner i rådhusets forhold og spædre passer. Arbejdet på arkivet var dog vigtigst, og hun sagde stop. Når kaffekausen blev for lang, blev vi beordret til arbejdet op. Den længst ansatte leder indtil nu arkivet har haft, er Jørgen Klausager. Han tog i 96 med fuld kraft. Jeg tror, han havde svært ved at skelne, når mellem fritid og arbejde han skulle vælge. Mange aftener og weekender blev på arkivet tilbragt med historiske artikler og lister i computeren lagt. For os frivillige har han været en behagelig leder, altid hjælpsom og venlig, han også har vejledet. Behandlet os på lige fod med de, der var ansat, så vi har følt, at også vores arbejde var værdsat. Et omvandrende leksikon har han også været. Måske vi med vores spørgsmål har ham tæret. Han valgte sidste år på pensionen og dermed på arkivet stop og rejste til Vendsyssel og Vivi op. Det bliver på mange et savn, men må ikke Østervrå af hans viden for gavn. Så er ungdommen igen rykket ind, og Carsten er nu vores styrepind. Forandringen vil ske naturligvis, men vi sætter på ham allerede stor pris. Han slider og slæber med arkiv og Ph.D., men til efteråret er han på fuld tid på arkivet, vi ved. Arkivet blev for godt 2 år siden kommunalt. De frivillige ejerskabsdage var talt. Vores fortsatte arbejde tror jeg, arkivet dog forventer, og vi har lovet, at intet ændres. Arkivets gode til de frivillige fortsætter som altid, så de sociale samarbejde kan trives i tillid. Det tager vi fat, og gerne vi vil, i arkivets aktiviteter involveres som hittil. Og så er det tillykke med de 40 år. Men endnu 10 år til arkivets historie er lagt, og hvad må det så har med sig bragt? Nye ansatte og frivillige er kommet til i årens løb. Alle har ydet en indsats, hvad det så end sig bød. Billeder skal tydes og senere scannes ind, arkivalet sorteres og lægges i syrefri kasser hen. Verdenssituationen ordnes ved kaffebordet, der kan samtidig være svært at få ordet. I dag så Carsten på rangstigen tager et hop, som museumschef han nu sidder på ledelsens top. Derfor må en ny arkivar hentes ind. Lisbeth kommer med smil på læben og et venligt sind. Vi er heldige endnu en leder, der om de frivillige tager hånd og giver arkivet den rette ånd. En dag der i kælderen, der opdager svamp, aviserne må renses, og det bliver en større kamp. Der indses, det er nødvendigt at finde et nyt lokale i Øster Voldgade på Bylovs kaserne med de mange tale. Her besluttes det med folk og gods at flytte ind. Forhåbentlig bliver det til en rigtig godt bytte. En lang forberedelse, det kræver, at datoen bliver sat. Alt skal pakkes ned, så det er klar til den nye plads. På Frederik den 3. vej i den rette rækkefølge arkivalen lægges. Det letter arbejde, når de senere på plads skal sættes. Nu er alt på plads og flytningen overstået. Arkivalerne og personalet har fået nye pladser. I forskellige lokaler er man nu fordelt. Den gamle hygge har vi nu ikke fundet helt. Det kommer helt sikkert, og vi møder her gerne. Tillykke med de nye rammer på kulturkaserne. Det er vigtigt, at Fredericias historie gemmes og interesse herfor på besøget kendes. I dag vi fejrer de første 50 år på arkivets levetid. Tillykke og tak til alle, der har båret det her til med flid. Jeg synes, at vi også skal nævne en af arkivets stifter, må jeg vist godt sige, som også er her i dag. Anders Engelbrecht var med til at tage initiativet til arkivet. Så, jeps. Og så vil jeg gerne sige, at arkivet er hele kommunens arkiv. Arkivet dækker hele Fredericia Kommune. Det skal vi ikke glemme. Og der er sådan set ikke mere at sige om det.
Altså, efterhånden så er der kommet et godt samarbejde i gang, men det var meget væsentligt i starten, at man sørgede for at komme ud i udkanterne. Og så kan man sige, om det er heldigt eller uheldigt, så Fredericia Kommune er jo stort set den samme, som det var dengang. Godt. Jeg vil lige nævne, så er det lang tid. Hvad har jeg selv været mest glad for at være med til her? I første omgang vil jeg nævne overdragelsen af arkivet til Fredericia Kommune. Indtil da var arkivet en selvejende institution, dog finansieret af Fredericia Kommune. Men Fredericia Kommune fortjener også en stor tak for finansieringen af det arbejde. Det jeg så har været mest glad for at arbejde med, det har været, tror jeg, kors arkiver og stor billedsamling fra kor. Da kor lukkede, overtog museet kors arkiv og samling. Og der gik nogle år, hvor der ikke rigtig var nogen, der havde mod på at gå i gang med kors arkiv. Det var stort, omfattende og delvis usorteret. Så det gik jeg i gang med. Og det er ikke færdigt endnu, men det bliver det. Og en af arkivets medarbejdere har mere eller mindre taget over, hvor jeg slap. Jeg har stadigvæk nogle enkelte ting, jeg godt vil have færdigt, men ellers så giver jeg bolden videre. Yes, men ellers tillykke til Fredericia Kommunes borgere, hele kommunens, og tillykke til arkivets brugere, der kommer langt omkring fra. I dag er vi så heldige, at vi kan sidde hjemme ved computeren og søge arkivalier og billeder fra hele landet. Så hvor tingene fysisk er, betyder ikke så meget nu, fordi at det meste, eller meget af det, kan vi se på nettet. Og mange har især stor fornøjelse af alle de billeder, der er registreret. Men tillykke til os, tillykke til jer, og tillykke til dem, der har fortjent det. Tak. Og det er absolut det bedste, at det er Lisbeth, der får det. Men ellers så vil jeg sige, at det også er tid til at få noget til gaming. Der er lidt drikkebar herinde, og der er mulighed for at se samlingerne, snakke omkring det, også inde i registreringsrummene, og der er mulighed for at se film og få kaffe inde ved siden af.